Min rejse her på Skærgården, den slutter jo egentlig et helt andet sted, end jeg egentlig troede, den skulle ende, da jeg startede. Og det, der har været det helt fantastiske her ved Skærgården, det er, at vi alle sammen har forskellige rejser, som vi har skulle ud på. Og det, man kommer med fra starten af, det er måske ikke det, som man endelig har brug for. Men det, man egentlig finder ud af her, det er, så man får støtte og til at finde ud af, hvad det egentlig er, man har brug for at tage det første skridt. For det er godt skidt, at man har nogle større mål. Og det havde jeg for eksempel, da jeg startede. Men det var måske meget sådan overfladisk med noget vægttab og sådan, jeg skulle bare lige gøre lidt, og så var det sådan, så ville alting blive okay. Men ret hurtigt indså jeg, at det var en anden vej rundt, at jeg skulle håndtere noget stress og noget angst i stedet for. Og det var ligesom, der jeg skulle starte. Og så ændrede rejsen sig lidt, og så det fantastiske ved det, det er jo, at man får ligesom hjælp til skridtene, og når man så er klar til at tage det næste skridt, jamen så har man også muligheden, fordi du har både det kreative, du har det mentale sundhedsaspekter, du har kosten og motionen med ind. Så der, hvor man lige har brug for at øge lidt, eller have lidt mere af det ene, så kan man rent faktisk gøre det. Og det er det, der har været det optimale. Jeg har lavet fået sat gang i en utrolig masse kreative projekter, altså maleri, tegning, læderarbejde, madværksted, samtidig med motionen og kosten. Og så var det også, man deler rejsen med andre, som måske ikke nødvendigvis gennemgår præcis de samme ting, men også er på sådan en rejse, der hvor de prøver at ligesom genopfinde noget, giver sådan en fælles motivationsstemning, hvor man ligesom støtter op om hinanden, hvor man får lov til at gøre tingene. Og det, der er virkelig fedt, det er også, at der er ikke en fast skabelon for, hvordan tingene skal gøres. Hvordan skal du tabe 20 kilo, så skal du gøre sådan her i en skabelon. Hvis du vil af med stress eller angst, så skal du følge den her skabelon. Man får nogle grundlæggende værktøjer, og så kan man sådan ligesom rette dem ind til det, man selv har brug for, med stor respekt for, hvem man egentlig er selv som person, og at vi hver har behov for lidt forskelligt.